Er du træt af kedsomhed og har ikke noget at lave efter arbejde? Så skulle du til at bestille. Hvad fanden var det, den hed? Det ved jeg ikke, det står ikke i pakken. Hvad var det hed, det her pis? Cut! Stop kameraet! Nu må I fandme tage jer sammen. Ronnie Key Comedy hedder DVD'en. Er du træt af kedsomhed og har ikke noget at lave efter arbejde? Så skulle du til at bestille. Ronnie Key Comedy. Den ser mig og John hver dag efter arbejde, mand. Og den dufter også godt. Wow, hvad helvede er det, der lugter af, mand? Cut! Stop kameraet! Hør, I skal heller ikke kunne lide duften af den. I skal bare lave reklame om den. Jeg gider ikke det her. Det er dårligt for mit image. Au, mig, mand. Cut! Stop kameraet. Vi tager en pause, gutter. Hør, I er ikke nogen superstjerner. Der er ingen, der gider at arbejde med jer. I er fandme kun heldige, at jeg gider at arbejde. Er du træt af kedsomhed og har ikke noget at lave efter arbejde? Så skulle du til at bestille. Ronnie Key Comedy. Jeg skal klippes, kan jeg se. Og John hver dag efter arbejde. Og den har også parfume i. Det lugter helt